Velkommen Danmark. Velkommen til Ny Ullevi. Til stor og lille tv-skærm. Til stor fest. Den største i dansk fodbolds historie. For første gang Danmark i en EM- eller VM-finale, mens tyskerne er i deres 10. finale inden for de seneste 37 år. Her har vi det danske hold, som vi lige kan præsentere. Med nummer 1 Peter Schmeichel fra Manchester United, 28 år og 51 landskampe. Med nummer 2 John Sivebæk fra Monaco, foreløbig i hvert fald 30 år. Så man må sige, at de har prøvet det før, og det er selvfølgelig en stor fordel. Hold altid står i finaler. Og ikke mindre end 8 af de tyske spillere, der er på banen. Men på den anden side synes jeg også, at de danske Jürgen Klinsmann og Karl-Heinz Riedle. Og det er muligheden for Stefan Reuter, og den er godt kommet ud af Peter Schmeichel. Men der er Richard Møller. Henrik Larsen er med ind på midten, og der kommer John Jensen. Nej! Jyttelehut! Nej! Jamen. Nederst i punkten, John Faxe Jensen. Og kongelig dansk jubel. Jamen er det ikke bare wunderbart. Prøv at se igen, Flemming Poulsen tager over. Der kommer John Jensen godt til at vand over. Klinsmann. Og afslutning på Klinsmann. Godt taget, Peter. Fantastisk redning af Peter Schmeichel. Utrolig reageret. Og Brian Laudrup. John Jensen, er der en lille åbning i højre? Han prøver igen Faxe. Ja. Og den har været udover, der er ikke nyt dansk hjørnespark. Det er utroligt, John Jensen i afslutterens rolle. Det er tredje gang. Finalen her på Ny Ullevi er forbi. De nøgnefakt står her. Målscorer altså. Og der... Nej. Schmeichel med en hånd. Nej. Vilborg endnu. Og der Kim Vilborg. Ja! Hud! Nej. Det er en løgn, Preben. Det passer ikke. Kukker det op. Og det ser ud som om det er slut. Det er slut. De har gjort det igen. Det danske fodboldlandshold. Dengang vi blev europamester. Og det må være pragtfuldt for spillerne at skulle hjem til deres klubber. Og jeg kan levende forestille mig, hvordan det må være at være spiller i hans liv. Op med den. Der kommer den. Der har vi billedet, venner.